Velkommen til de danske mesterskaber i keglebillard. Vi er i dag nået frem til den individuelle finale, og det er super spændende. Det er mellem Thomas Brack fra Vejby Billiardklub og Johnny Hansen fra Bristol Odense. Og der er nok ikke rigtig nogen, der kan indvende noget som helst imod, at det er de to, der har kæmpet sig frem til finalen. Der bliver spillet til 800 point, og vi kan forvente, at kampen bliver lukket i ganske, ganske få indgange. Så det er meget, meget spændende her. Ja, det skete det, at Thomas Brack, han vandt trilleriet, og det har stor betydning i keglebillard. Fordi han giver så straks udlægget videre til Johnny Hansen, og det gør han ganske enkelt taktisk, i håb om, at Johnny han brænder udlægget. Og det har han også tidligere i karrieren gjort. Men han forbedrer sig og er blevet rimelig sikker i udlægget. Og den er der også. Så det første problem for Johnny Hansen er vel overstået. Altså at han klarede udlægget. Ligger lidt tæt på hvid her. Prøv at lægge mærke til den måde, han spiller sådan en sværbald på. Bevidst det tempo, så når den kommer over i anden langbande, så kommer den ud fra banden. Og spiller her rød ned bagved de to hvide. Ja, det var ikke helt vellykket det der. Kommer ikke rigtig ned bag ved den anden hvide, som han spillede position på. Men til gengæld den første bal, han ramte der, det var helt perfekt tempo. Og det er lige præcis det, det handler om lige i øjeblikket. Johnny Hansen, han er ude på at lægge de to hvide ind i omkring keglerne. Det er der, han har sin helt specielle store styrke. Er i stand til at producere ufattelige mængder af point der, når han... Og det lykkes her. Nu har han nærmest en Johnny Hansen-position her, med de to hvide meget tæt ind under pindene, og det han vil med det, det er at holde dem derinde, og simpelthen score så mange point som muligt, selvfølgelig. Og vi kan sige, at han er... Ja... Verdensmester er selvfølgelig et forkert udtryk. Keglebillard spilles kun i Danmark. Men han er helt klart i særklasse den bedste af hele feltet af spillere til at spille ind omkring pindene her. Johnny har lavet de 800 point der over 60 gange. Og den nærmeste konkurrent har dårligt nok lavet det 10 gange. Og det siger jo alt om, hvor uhyggelig han er til at kunne lukke i én indgang, som jo er selvfølgelig det optimale. Og man skal ikke tage fejl af, selvom det her det ser super nemt ud, det er det i princippet faktisk også. Det er meget enkelt stød, han laver, men det kræver fuld koncentration og rigtig, rigtig god teknik. Og problemet er nemlig, at der skal ingenting til for, at det går galt, at man kommer ud af position. Det sker stort set altid for spillerne. Her har vi for eksempel en bal, der lige kom lidt langt ned ad bordet. Det er så overhovedet ikke noget større problem. Men det gør det en lille smule vanskeligere. Og sådan nogle problemer kan hobe sig op, og så bliver det værre og værre. Og til sidst kan man ikke fortsætte. Snitter med meget fint tempo her, og får lagt den helt perfekt. Det er noget af det, som Johnny er så dygtig til. Den måde, han positionerer den røde på, så han har den her vinkel,
så han kan snitte ballen ind igennem keglefeltet, og rød render om til en god position om på den anden side. Det er nøglen til elitespil her i keglebillard. Her spiller han noget usædvanligt en langbal. Den har ikke helt tempo nok, og det er lige præcis problemet, hvorfor også man ikke spiller den så tit. Den er svær at styre tempoet. Han tager den med det samme, spiller tværballen, for at få den samlet op. Og nu han lægger lidt lige på her. Det er ikke så godt. Derfor så er han nødt til ligesom at spille. Han spiller en kvart her. Ej, det bliver så ikke en kvart, men lang kort bande. Og så nok, her vælger han ikke at spille tværballen. Den er for farlig. Så han spiller kvarten her. Med position på samt den anden hvide op. Så lige nu, der ligger han sådan lidt, ikke helt ind under pinden her med de to hvide. Standard trick. Spiller rødt her. Tæller som bande. Og får presset de hvide tættere op under keglerne. Meget flot spil her til forpinden. To gange på tværs her med tværballen. Se, perfekt tempo ligger den. Helt perfekt her. Og nu er han ved at have samlet de to hvide der, hvor han gerne vil have dem. Johnny er for så vidt helt klart den stærkeste keglespiller. På den måde, at han har haft det højeste gennemsnit i en årrække. Men det er ikke ens betydende med, at han bliver dansk mester hver gang. Faktisk langt fra. Det var ikke så godt, det her. Han er ikke umulig, men går fornuftigt over og kigger her. Men selvom man er den bedste, så er det ikke bare automatisk at vinde sådan en turnering her. Og det er selvfølgelig også noget at gøre med, at keglebillard er specielt på den måde, at det bliver afgjort i, altså blandt de, skal vi sige, top 5 spillere eller deromkring, bliver afgjort i så få indgange, at en enkelt eller to fejl, det kan faktisk give en tabt kamp. Ja, Johnny passerer de første 100. Han har sådan en teknik med, at så beder han om at få renset den røde ball. Det er også meget klogt. Det kridt, man bruger der, det han måler lige den hvide ud der. Det kridt, man bruger, det sætter sig på rød ball. Og plus, at han så ligesom får smart spillet her hvid på hvid. Han får en lille bitte pause, og det er noget af det, der er svært ved keglebillard, det er, at man skal hele tiden være koncentreret. Stødene kan se nemme ud, men for eksempel som her, helt perfekt tempo i kvarten. Men som sagt, det er ikke givet, at selvom man er den stærkeste i en disciplin, at man så bliver dansk mester. Indtil videre går det jo meget godt, men i turneringen er det gået noget både op og ned, eller rettere sagt ned og op for Johnny. Han spillede ikke ret godt i puljekampene, altså de firemandspuljer, hvor de to bedste gik videre. Det var faktisk noget med hiv og sving, at han fik klaret sig igennem der. Var ude i nogle indgange i
i de kampe der, og det lignede slet ikke noget ordentligt spil, faktisk, hvis man er lidt uhøflig over for den gode Johnny. Men da han nåede frem til kvartfinalen, så skete der altså noget. Han lavede en meget lille indgang til at starte med, og så lukkede han med en serie på over 750 i kvartfinalen. Og vandt jo selvfølgelig dermed kampen. Og i semifinalen, ja, der var det endnu bedre, der lukkede han simpelthen i én indgang. Som sagt, det har han gjort 60 gange, over 60 gange, så på den måde var det ikke usædvanligt, men lige at gøre det i en semifinale, det var godt nok stærkt. Så altså, ikke så godt spil i puljespillet, der lignede han faktisk ja, nærmest ikke sig selv. Og så fandt han til gengæld sig selv i superform i kvart- og semifinalen. Og så er spørgsmålet så, hvad kommer der til at ske her i finalen? For Thomas Bach har omvendt, han har simpelthen bare spillet solidt og rigtig, rigtig godt. Tårnhøjt gennemsnit. Lige knap 200 har han haft, og det er usandsynligt meget. Der er sådan lige knap 10 spillere i Danmark, der har over 100 i gennemsnit. Så at stå og spille med omkring 200, der er det. Det er usandsynligt stærkt, og det vil sige, at hvis Johnny laver fejl her, så er det meget sandsynligt, at Thomas går ind og laver noget stærkt. Johnny har ballerne i ønsket position, og det er selvfølgelig for nørder. Men den måde, han gør det på, det er efter mine begreber meget intelligent. Simpelthen den måde, han hele tiden i de forskellige positioner, der er her, det synes han er super nemt, og næsten ikke nogen tanker om, hvordan man skal gøre. Men der ligger meget tænkning bagved. Og selvfølgelig også stødteknik. Den er bare helt i orden. Men den måde, han hele tiden løser stillingen på og spiller optimalt stød, og det er jo ikke bare at trille blødt til hvid, så den ikke ryger ud af keglefælden. Det er hele tiden det der med at få positioneret rød, som lige præcis som man gør her. Han spiller op, så han har en vinkel på hvid, og det er det, han er en mester til. Og det kan man nyde, når det kører for ham. Og det er jo ikke, fordi han spiller super langsomt. Det virker meget flydende. Og se her også. Snitter tyndt igennem, så hvid ikke render væk og går ud og får den rigtige vinkel her. Det kan dog lidt lige på her. Ah, det kunne have en fin snittet her. Har så passeret 200. Så det er indtil videre et okay udlæg. Også her godt spillet. For rød lige nuagtigt derud, hvor han har en rigtig god vinkel. Og selvom den hvide, han lige stødt på, løb lidt ned ad bordet, så ja, jeg beder igen om at få pusseballen. Han har jo lige passeret de 200. Ja,
Der er lidt små problemer. De to hvide der, de ligger lidt i vejen, og den hvide der ligger tættest på rød, og kan han ikke bare lige snit ind? Nu skal han spille en spørgbolle her, og han skal udenom den hvide der. Ja, sådan. Og se, perfekt tempo to gange, og så ud på midten. Og vi kan også se rigtig god position på altså til at kunne snitte. Simpelthen nøglen i spillet ind omkring kejleren her. Spiller han nok hvid på hvid? Det gør han ikke. Valgte løsningen med lang kort bande. Altså sådan en spids. Han ligger lidt lige på her. Så det er ikke super position, men kom over her, har også en nogenlunde god vinkel. Snitter her, og så spørgsmålet, hvordan han vil lægge op til sig selv. Og igen her, perfekt vinkel til lige at snitte ind. De to hvide er en lille smule ud fra keglerne. Men nu vægter han der for eksempel den der helt tæt ind. Og må ikke også han gør det her? Og se, hvordan han får rød over at lægge. Super fornuftigt her. Og det, man kan se, hvor godt det er spillet, fordi han har jo slet ikke noget problem med at fortsætte stødet. Eller fortsætte serien. Det er ligesom om, han har ligesom hele tiden tænkt, faktisk lidt ligesom skak. Selvom skak har selvfølgelig ikke en pind med billard at gøre, men altså, han ligesom har tænkt det igennem. Han ved præcis, hvad det er, han er gang i. Hvordan han vil have ballerne til at ligge næste gang. Altså efter han er stødt. Og når det lykkes, så er det nemt og hurtigt at komme videre. Også her, til synes er det meget nemt stød, men prøv lige at mærke til, hvordan han har fået skabt en vinkel her, som lige hvor han snitter der, og ned bag den anden. Det er simpelthen meget, meget gennemført. Og vi er jo også lidt heldige her, fordi det er jo en rigtig god serie, nærmer sig de 300, og uanset hvad der kommer til at ske, så får vi så i hvert fald ikke indtil videre en finale, hvor det ligesom går i fisk, og med dårligt spil. Ikke fordi det er særlig sandsynligt, det er jo altså to superspillere, vi har beboet her i finalen. Men der bliver lagt hårdt ud her af Johnny. Og det er klart, på 300, det er altså ikke noget, som får Thomas til at give op på forhånd. Men omvendt kan man sige, at han er allerede sådan under pres. Og hvis man tænker på semifinalen, hvor Johnny lukkede en indgang, så sidder Thomas nok lidt og lurer på, og krydser fingre for, at det ikke sker en gang til. Også helt perfekt her. Han spiller bevidst selvfølgelig ikke efter rødt. Han skal tværtimod have positionen nede bag ved hvid her.
Helt perfekt. Ja, passerer de 300 og beder om at få rød renset. Det er simpelthen sådan et ritual, han har, og det er meget, meget fornuftigt. Får lige en fast snavspause. Kan lige samle sig lidt. Altså selvom det sådan udefra kan se lidt enkelt ud det hele, så er det og billard er jo en koncentrationssport, og man kan sige, at det, der er specielt ved keglebillard, det er, at man skal holde koncentrationen i, ja, selvfølgelig gennem hele kampen, selvfølgelig, men lige så snart man ikke har koncentrationen, så laver man fejl og risikerer at miste sin indgang. Ligger noget lige på her. Spiller han kvarten og rød ned bag den anden hvide og sørger også for at de to hvide ikke går ind og forstyrrer hinanden. Ja, der er vi ude i et stort stød her. Hvor han lå simpelthen for lige på. Men meget fint tempo. Den ligger pænt tæt på pindene her, så han har gode muligheder for hurtigt at komme ned bagved den, som han gjorde her. Ligger igen noget lige på. Spiller lang kortbande og op. Ja, stopper lige op der og bliver helt enig med sig selv om, hvordan og hvorledes. Lige her, der skete det, at nu kommer de to hvide. Nu kan vi ikke lige se det på grund af keglerejseren her, dommeren. De to hvide kommer til at ligge sådan lidt ved siden af hinanden, så. Og det var det, han lige tænkte over, inden det sidste, inden det forrige stød. Kommer lidt lige på her. Men han kan bare snitte den. Så ligger den anden hvide klar. Ja, 356, det er en meget stor serie. Nærmer sig halvvejsmærket. Og når han gør det, hvis han gør det, så er Thomas allerede sat under pres. Der spilles lige inden gangen, det vil sige uanset hvad der sker, så vil Thomas Brack altid, hvis nu Johnny når 800 først, så vil Thomas altid have et efterstød. Så de to spillere får lige mange indgange. Ja, Johnny har fået presset begge de hvide op under pindene. Og snedigt, han bruger den anden hvide til og som bremse. Så han har helt perfekt position der. Og det er de der små finesser. Spiller kvarten. Og prøv at mærke, at han med vilje gør den kort, så den ikke forstyrrer den anden hvide.
mistede han jo lidt sin, sin rytme. Vi normalt havde ventet til de 400 point, men her, der skal han altså lige måske tænke sig lidt om. Ja, det var jo overhovedet ikke noget problem. Der skal jo en ball i banden i hver andet stød. Og det vil sige, som for eksempel her, der laver han et stød, hvor der ikke er nogen bande i. Og det vil sige, det skal han så have nu. Så han spiller tyndt her, og så lægger han rød i den rigtige vinkel til den anden hvide. Og den rigtige vinkel er at kunne snitte. Og der passerer han så de 400. Halvvejs mærket. Og som sagt, nu er Thomas, selvom han slet ikke har været ved bordet, han er under pres. Man kan også filosofere lidt over, at det er en finale. Og som sagt, det er faktisk nogle år siden, at Johnny har vundet DM. På trods af, at han som sagt har lagt helt klart med det højeste gennemsnit, så er der ikke nogen automatik der, at det udløser et Danmarks mesterskab. Og det vil sige, at Johnny et eller andet sted, han er under pres. Nu har han røget i en finale, han har chancen. Han er ved bordet. Har lavet en stor serie. Og det er, skal vi sige med John Hansen her, han er under pres, fordi alle ved, at han er den bedste. Og alligevel så virker det som om, at han spiller meget flydende. Han har ligesom på en eller anden måde fået det rystet af sig. Der er nok heller ingen tvivl om, at hans rigtig gode spil der, både i kvart og semifinalen der, det må have givet ham et kolossalt boost til at lave noget godt her i finalen, og det må man jo sige. Lige knap 450 her i udlægget. Hold da op. Der havde han et perfekt snit, og prøv at lægge mærke til, hvordan han med vilje ikke støtte så hårdt, så han har vinklen også her på hvid. Det er utroligt også her. Det helt rigtige tempo i rød. Og det er lige præcis det, der gør, at han er faktisk så speciel. De ting der, de sidder simpelthen bare, som de skal. Johnny er meget, meget dedikeret spiller. Han går op i det med liv og sjæl, men man kan sige, hvis man skal nå til tops, uanset hvilken sportsgren der er, så skal man ligesom gå op i tingene. For at blive den bedste.
Ja, det var frækt spillet. Han spillede slet ikke positionen på den anden, det kunne han nok ikke, men også her får han løst det helt perfekt. Ja, kunne han selvfølgelig spille tværbal, men det ville være med risiko for at komme til at skubbe den anden hvide. Så derfor så spiller han ikke tværbal. Den er simpelthen for risikabel. Og igen skal der kridtes. Ja, så nåede han altså de 500. Vi kan jo også sige, at vi er i BK Fluen. I Aarhus. Og der, det kan vi ikke lige måske se på billederne. Ja, der sidder en fem stykker dernede bagved, men der er fuld hus. Meget stor interesse for det her DM-stævne. Vi ser over i baggrunden. Det er kvindernes finale. Men tilbage til mændene. Altså, Thomas lavede et taktisk fif her. Vandt udlægget, trilleriet om udlægget, og valgte at lægge pres på Johnny. Ja, måske ville brænde udlægget. Fordi det er udlægget i keglebillard er ikke en så nem bal. Den kan brændes. Men Johnny overkom det. Og nu begynder han faktisk her med 526. Han er ved at være så højt op, at man kan begynde at overveje om det virkelig skulle lykkes for ham at lave 800 i første indgang. Og det ville i praksis gøre det overordentligt vanskeligt for Thomas Brack. Grænsen til det umulige at komme igen. Så skal han jo ud og lave 800 i efterstødet og for at få forlænget kampen. Men omvendt, der er selvfølgelig et pænt stykke vej. Mangler sådan 250 point. Og det er jo i sig selv en stor serie. Prøv at se tempo, han har i sådan en kvart der. Det er høj, høj klasse. Det kan godt nok noget skidt her, han ligger for lige på. Og det gør han så ikke alligevel. Fandt lige en mulighed for at snitte. Spille tyndt. Det var noget skidt, han lavede her. Der kom fejlen. Han er nødt til at spille sværbold her, og han skal endda trille til en pind. Ja, prøv at se, hvordan han pumper her. Og det var... Altså, han er hjemme nu. Den ligger fint. Der er ingen problemer herfra. Men den situation der opstod... Han lavede en fejl. Ja, nu... det er meget klogt, det han gør der med at lige bede om at få rød renset, fordi den fejl der, det skal jo ikke ryste ham. Det kan ikke undgås med alle de mange stød der, at der lige sker et svigt. En brøkdel af sekunden, en forkert beslutning, og kommer til at ligge dårligt. Og
skulle faktisk lave et svært stød der med lige at trille over til en pind. Og det lykkedes for. Og det er sådan set, det er ligesom kernen i keglebillard på højt plan. At det kan ikke undgås, man laver fejl, men mange gange kan man rette op på det. Og det var lige præcis det, der skete. Det skete bare så også ultra hurtigt. Det var bare et enkelt stød. Bum, så var han back in business. Det var klogt, han lige tog pause der med at få kridtet. Eller få renset rødball. Så er han jo normalt, altså hans vane der, gør det hver gang han passerer 100. Bum, så skal rødballet renses. Bare klog taktik. Prøv at se en flot kvart, han også spiller her. Helt perfekt. Også fin tværball her. Spiller hvid ud i centrum. Ja, den kom han lige lidt kort på. Ville gerne have haft, at rød løb en lille smule længere, så han lige kunne snitte hvid. Og nu er han måske nødt til at... jeg tror, han skal spille en tværball her. Og der ligger en anden hvid i vejen. Og den skal han udenom. Og det gør han også. Spiller to gange og hvid tilbage til midten af bordet. Helt perfekt. Og nu skal han så ned og samle den op. Og prøv at se her. For han har også skabt en meget fin vinkel til den bid, der ligger bagerst. Eller nærmest rød. Og få skabt den næste vinkel. Og det er det, der er nøglen til hans succes. Har passeret 600. Det begynder at se rigtig grimt ud for Thomas. Ja, over 600 og har god position her. Monsterserie. Og vi kan allerede sige nu med helt sikkerhed, at selvom vi ikke ved, hvordan resten af kampen skal udvikle sig, så har vi allerede fået det gode spil, som man kunne drømmer om og håber på til en DM-finale. Og Johnny kommer tættere og tættere på de 800, mangler nu 170. Stadigvæk en pæn stor serie. Johnnys årsgennemsnit, det ligger på tæt på 200. Det er jo helt vildt. Og som sagt, så er der sådan 10 stykker, der ligger over rundt regnet med over 100 i gennemsnit. Og igen helt perfekt rød der. Der er så meget styr over tingene her. Og også her spiller han rød med vilje ned og får skabt en vinkel her.
Ja, det må se super skræmmende ud for Thomas. Det er svært at se, hvordan han skal komme ind der og, og kunne gøre så meget. Selvfølgelig er der stadigvæk... ja, der er 132 op, ikke? Det kan i princippet godt koste et par indgange for Johnny, hvis han kommer til at lave en fejl her. Men på den anden side, det levner ikke mange indgange til Thomas, når Johnny er så højt op. Thomas kan også godt lave 801 indgang, men han gør det ikke nær så tit som Johnny. Ja, de to hvide er lidt ude af nærfeltet. Super position her. Ja, nu er han tæt på 700. Og renser rød der, så er det slutspurten. Og 700, så begynder det simpelthen at ligne, at uanset hvad der sker, så lad os sige, at han laver en fejl her, så har han rigtig, rigtig gode muligheder for at lukke næste indgang. Og det vil sige, så er der kun to indgange til Thomas. Standarden med at lave rødt her, og ja, det slap han nu knap så godt fra. Den er ikke nem, den her. Skal han snit meget, meget tyndt. Ja, hold da op, og så prøv lige at se rødt her. Der er fuldstændig styr på tingene. Super spil, han laver. Ja, kigger lidt væk og puster og uha. Mangler nu kun 84 point. Og det mærker, hvor tæt han holder venstre hånd her. Det får at støde blødt. Omvendt, hvis man stød meget hårdt, så er det en god idé at flytte sin venstre hånd. Altså, hvis man er højre hånd, som han er. Flytte sin venstre hånd tilsvarende længere væk fra rød bal, så man får et større sving. Også her. Se, hvor tæt han har. Det er en rigtig keglestød. Mangler nu 70 point. Ja, det begynder at ligne, at han lukker i en indgang. Den er selvfølgelig ikke hjemme, før den er hjemme. Men sikke et spil i en finale. Vi har været inde på det, altså at kunne spille så godt, fordi han er under pres. Selv en topspiller, og han er meget rutineret og så videre, så videre. Han ved udmærket godt, at han står i en DM-finale, og han ved også godt, at det er et stykke tid siden, han har nappet den pokal, som, hvis man kigger på hans gennemsnit og sådan noget, ikke, som burde bo hjemme i hans skab, sådan noget mere permanent.
Ja, nu har han rodet sig ud i noget her. Spiller nok tværbølgen her. Nej, han spiller til en pind. Det er også flot teknik. Ja, der laver han en fejl her. Det var ikke meningen, at den skulle have været i hul. Ja, med det samme beder han om at få kridtet. Og det er helt tydeligt, det gør han, fordi han ved godt, det var en fejl. Altså nu er det ikke så slemt, fordi han kan sagtens snit her og komme videre og ned bag ved den anden og sådan noget, ikke? Men for lige at få rystet den fejl af sig, beder han om at få renset rødet. Det er meget, meget smart lavet. Mangler kun 50 nu. Fik lavet sig en god vinkel her, så han kunne komme ned bag og få den anden hvide med. Nu lægger han bare helt lige på. Og der spiller han nok hvid mod hvid. Det skal man lige hilse at sige, det er ikke super nemt. Men det er lavet. Helt perfekt. Perfekt tempo. Og nu har han simpelthen super position her. Få sig ikke bedre. Og smart lige og nudger den anden hvide ud af pindene, så han har nemmere ved at komme videre. Mangler 34. Det ligner helt klart, at han lukker i en indgang. Og så kan han bare sige tak for kaffe. Hvad laver han der? Kæmpe fejl. Den skulle ikke have været helt derovre. Man. Ja, han ligger tæt på her jo. Ja. Det var igen sådan en fejl, som han fik reddet sig ud af. Mangler 18 point. Tager sig lige i stødet her, fordi ja, det er jo klart, det er presset. Altså ikke fordi det ser jo super, super fornuftigt ud. Ja, det er jo nok helt forkert beskrevet, ikke? Det er jo helt fænomenalt, det han har lavet. Ganske enkelt. Mangler 12. Nu knytter han næven. Mangler kun 2 point, og de ligger der. Fantastisk indsats af Johnny Hansen. Tænk sig i en DM-finale og blive påduttet udlægget, og så bare gå ind og lave de 800. Fantastisk. Ja, topper han. Topper også. Og det er jo helt umuligt nu for Thomas for at udlægge her, og nu han ved, at han skal lave 800 for at forlænge spilletid. Puha, puha. Den kom langt ind i spidsen. Spiller også på rødt. Men den var der ikke. Og her ser vi i hvert fald en glad mand. Det var godt nok en speciel DM-finale, den lige pludselig var overstået her. 800 snit med 0. Og det var faktisk selvfølgelig synd, at vi ikke så Thomas i aktionen her. Nummer 1 og ny dansk mester.
med to kampe, hvor han lukker i første indgang. Semifinalen og i finalen. Det var rigtig flot. Johnny Hansen fra Bristol Odense. Ja.